Jeg hedder Daniel Larsen, og jeg er 26 år, og jeg læser til eksportingeniør på Ingeniørhøjskolen i København. Jamen, jeg valgte at læse til eksportingeniør, fordi det er en spændende uddannelse, som kombinerer de forskellige faggrene, økonomi og sprog og naturvidenskab. Før jeg begyndte at læse til eksportingeniør, der har jeg uddannet mig som kontorassistent fra Bornholm hos Bornholms Politi. Det var sådan set også meget fint, men jeg fik lyst til at prøve noget nyt. Da jeg var færdig med min kontoruddannelse, der brugte jeg 3 år, hvor jeg arbejdede om sommeren. Jeg rejste rundt ud i verden, og det var nok det, der gjorde, at jeg blev sådan lidt bit af. Jeg ville godt have et arbejde, hvor man måske kunne komme ud i verden også. Til februar næste år, der har jeg planer om at tage til Berlin og læse på et tysk universitet for at forbedre mine sprogkundskaber, for at blive bedre til tysk. Også for at få et indblik i den tyske kultur. Undervisningen den er bygget op som klasseundervisning i forhold til andre steder, hvor det er store forelæsninger. Det bedste ved at gå herude, det er, at det er en lille skole, der er ikke så langt fra hoved til røv, kan man sige. Det er altid meget svært at komme i gang med et nyt projekt. Til at starte med, der kan man sige, at det hele det er kaos, men til sidst så går det måske op for en, at aha, det var det hele gik ud på. Altså, det går op i en højere enhed, kan man sige, til sidst. Når jeg bliver færdig herude, så håber jeg, at jeg kan få et job i en stor virksomhed, som har forhåbentlig nogle afdelinger udlandet, så man kan komme ud og arbejde også ude i verden.